Velkommen til Gør det godt. Jeg er ude i skoven og hente noget træ. Jeg har været ude og hente noget ask, noget eg, noget avnsbøg og noget kirsebær. Jeg har en ung stamme her i ask. Og det er jo ikke alt, jeg har lyst til at dreje. Noget har jeg lyst til at bruge til planker, til at lave noget møbelværk eller et eller andet. Så til det har jeg bygget mig. Jeg har en lille hobby. Alco motorsav. 40 cm svær, ikke det helt store. Jeg har sat et par lange møtrækker på, i det der holder sværet. Jeg måtte skære gevinden en lille smule op, for så passede med noget standard, ellers var det engelske tomme, eller hvad det hedder i England. Det ved jeg ikke, det var lige meget. I hvert fald har jeg fået sat sådan nogle forlængerbøsninger på. Det gør så, at jeg kan få sat mit skæreaggregat på. Jeg kan ikke få noget, der passer til min lille sav til en fornuftig penge. Så jeg har lavet den her, og der er 100-200 kroner og 3 timers arbejde for en god ven. Den er modificeret et par gange, men nu kører den. Alt hvad jeg skal, det er at skrue den her plade på de her 2 bøsninger hernede. Så det gør vi. Man kan købe forskellige typer. De koster ca. 2500 eller 3.500 kroner. Hvis man skal ud og købe dem i færdige udgaver. Men der er ikke noget, der passer til min lille hobby. Maskinen her. Og jeg skal ikke skære kæmpe planker med det der, så det passer mig fint. Nu er maskinen monteret. Det her, det tager ikke mange minutter. Så kan jeg indstille højden på plankernes tykkelse her. Men lad os prøve at gå i gang og se, hvad der sker. Først skal vi have en lige flade at save på. Så jeg har en planke eller et stykke spærtræ her, jeg sætter på. Jeg sørger for, at den er nogenlunde i vatter. Når jeg har sat mit stykke spærtræ på her, som en retteskinne, og jeg kan køre min motorsav på, så er planen at skære den øverste stykke af på stammen her. Så får jeg en flade bagefter, jeg kan køre på. Så jeg indstiller lige min sav til at tage toppen af stammen. Ikke for meget, ikke for lidt. Vi skal kunne nå at køre på, jeg skal også have noget bagefter. God arbejde med. Jeg skal finde mig en rigtig fasthold på et tidspunkt her. Det er lidt træls, det her. Så vil jeg kunne køre hele vejen igennem spærret, eller hvad det er. Hele vejen igennem stammen nu.
så er vi klar til at tage toppen af. Og næste top. Fint snit. Det er ikke båndsav, men det fungerer fint. Når jeg nu har toppen skåret her, så kan jeg bestemme, hvor tykt mine stammer skal være. Jeg kan godt tænke mig ind her, der er cirka 5 cm, så det går ned til center, til marven. Så kan jeg få nogle fede planker. Jeg kan skære op til skåle eller noget andet. Så det indstiller vi lige saven til. Se en gang. Det passer faktisk perfekt, som den allerede er nu. Så vil den skære ned til marven. Så det tror jeg, vi gør. Vi fortsætter bare, hvor vi slap. Så er stammen skåret igennem. Jeg har fået nogle gode planker her. Jeg kan skære op til noget fade og ting og sager. Fint ser det ud. Skal vi se en gang. Skåret lige igennem marven. Flot skal du have det. Gode stammer. Ja, det er 7 cm. 7,5. Det er simpelthen perfekt til at lave nogle gode små skåle. Madskål, tallerkener eller et eller andet. Den sidste stamme her, den skal jeg lige op til nogle planker, så jeg kan lave noget kiste eller noget der til værktøj. Det var det. Nu har jeg fået lavet mig en god stamme, god planke og 2 brædder. Det bliver perfekt til at lave et eller andet af til sommer om et par år.
Før jeg lægger dem på lager over i kassen, så hvis ikke jeg giver dem noget indenforsejling, så sprækker det bare hele vejen op, så tørrer de for hurtigt. Så man har noget forskellige typer, man kan lægge på i enden. Og med vedkommende, så bruger jeg noget, der er ankersil. Det er sådan en gang flydende voks, et eller andet, tror jeg. Det smører jeg på. Det betyder, at vandet ikke kommer ud. Den vej ud igennem, der er det hurtigst med at komme ud. Og heroppe, så er det ikke så hurtigt. Lad være med at gøre det nogle steder, hvor der er noget, der skal gemmes der, fordi det er sådan en gang flydende voks. Ikke steril, men tæt på. Og det er altså ikke så nemt at få væk igen. Så gør det et sted, hvor det ikke gør noget. Når jeg så for en sikkerheds skyld så tager jeg på mine brædder, inden jeg lægger dem over i pumpen til tørring. Har jeg nogle lister, jeg skal op af nogle restetræ. Knalder lige på her engang. Jeg søm ind. Jeg ved ikke, om det er nogen effekt. Jeg bilder mig ikke, det har en effekt. Så får det lige sådan en til sidst. Så har jeg en idé om, det ikke sprækker for nemt. I sommer lavede jeg en tørrekasse med en solcelle ovenpå. Solen skinner ikke så meget lige nu, og træerne og buskene er vokset lidt op over, så der er ikke rigtig noget gang i den. Men her til vinter, der får den lov til at virke som en tørrekasse uden tørring. Bare opmagasinering. Så lige pt. Så alle de stavhæsle skal op lige nu. De ryger hernede i. Der ligger birk, ask. Der ligger æbletræ, og der ligger egetræ lige nu. Der er skåret op i nogle fede, dejlige stammer. Så ligger der nogle skåle hernede. Der er grovdrejet. Og nogle stumper der fra et fintræ. Og der ligger nogle askestumper også der. Og lige nu, så ligger der herovre dem, jeg lige har skåret. Der ligger de der askestammer, jeg lige har skåret. De kommer også til tørre. Så det bliver et super år om et stykke tid. Så er de sidste stammer i kassen i år, tror jeg, lagt op. De er limet, eller smurt ud i voks. Og så har de fået den stav i bunden. Og nu er kassen fuld. Der ligger lige 2-3 stave af 2 meter. Eller planker. Det bliver helt vildt lækkert, når det hele er overstået. Så tilbage til studiet, eller skal vi sige værkstedet.